Så blev det dagen. Lyset er tilbage. Copenhagen Light Festival er endelig tilbage. En ung festival, men allerede en succes. De næste mange dage bliver lysets tegn i København. Den sidste mørke måned får kulør. Og Copenhagen Light Festival 2022 falder smukt sammen med, at vi er frie igen. Danmark er det første land, som har alle restriktioner væk efter kampen med covid-19. Københavnerne, jyderne, de internationale gæster, de er tilbage i byen. Det bliver bedre end nogensinde. Det bliver større end nogensinde. Festivalen har flere værker. Navnene er større. Aftrykket byen bliver mere festligt, mere spektakulært end nogensinde. Tekniske landvindinger vil man kunne se en til en i kunstværkerne rundt omkring byen. Den her sidste af de helt mørke måneder, den får kulør. Det gør, at der, selvom det er mørk februar, stor grund til at gå ud i bylivet, at besøge København. Det vil mange danskere gøre, det vil mange gæster internationalt gøre. For heldigvis hænger det sammen med, at det er muligt igen, ikke kun at se lyskunst til Copenhagen Light Festival, men også at sikre sig, at man kan få både vådt og tørt, at byens samlede festivalscene spiller sammen endnu bedre end nogensinde. Det er en stor glæde, at der er så stor en entreprenørskab blandt folkene bag Copenhagen Light Festival. Tusind tak til jer på vegne af de 18.000 virksomheder, der er medlem i Dansk Erhverv. Det er ikke kommet af sig selv, men det har været det hele værd. Jeg glæder mig til de næste mange dage at skulle opleve. Jeg glæder mig til at løbe med lyskæder omkring halsen i mit løbetøj. Jeg glæder mig til at se de tekniske landvindinger folde ud på en helt ny måde i 3D lysvideokunst. Det bliver fantastisk. I 2021 var Copenhagen Light Festival lys i mørket. Og festivalen slog alle rekorder. Med al sandsynlighed den største festival overhovedet i verden i coronaramt 2021. Nu skyder vi 2022 i gang. Det bliver endnu større, endnu bedre end nogensinde. Det vil vise vejen for, vi får friheden tilbage, vi får lyset tilbage. Om lidt er det forår, om lidt har vi covid-19 bag os. Det gør os ikke næsten bedre. Matchet er skabt i himlen. We have made it during the corona period, so we are thinking about traveling and flying and go around the world, nature, so we have made the Phoenix. Now, we are very proud to be there in Copenhagen. We are very proud to mount the Phoenix there. And we hope that all the people will like it. Light Festival is for all the people. You don't need the special culture to appreciate. For children, everybody, you have just to look and enjoy it.
Byens lys har en helt særlig rolle i vores by. Både det dekorative lys, som belyser vores arkitektur, de særlige detaljer, vores byrum, vores gader og vores lyskryds, og gør byen sikker at færdes i, men også det foranderlige lys, byens blinkende neonlygter, som skaber særlige oplevelser og minder os om vores industrielle fortid, eller bliver et pejlemærke for en hel bydel, når man kører hjem over Sortedams dosering og lander på Nørrebro. Byens lys har muligheder for at skabe rum og sammenhænge i København. I de senere år har vi også haft Copenhagen Light Festival, som med en masse events igennem den mørkeste tid af året bringer invitationer ud til at opleve nye dele af byen og skabe rammerne for kunstneriske oplevelser på tværs af bydelene. I en by som København er det helt særligt, at kunsten spiller en stor rolle i vores byrum. Vi har over 3.000 monumenter, fra rytterstatuer til lysdesign og udsmykninger. Og på hver sin måde bidrager de til at skabe kvalitet og oplevelser og debat i byens rum. Og netop i år træder Copenhagen Light Festival ind på en ny debatskabende scene og diskuterer den manglende repræsentation i byens rum eller vores svære kolonifortid med flotte værker. Ud af de 3.000 monumenter i København er der 101 af dem, som er navngivende, og kun de 5 er kvinder. De 26 forestiller dyr. Og med de nye værker, som på den måde sætter spotlight på også det svære i byen, det vi har svært ved at tale om, så træder Light Festivalen ind i den offentlige debat. Tak for det. Men Light Festivalen er også med til at belyse nogle af de steder, vi er særligt stolte af, som er usædvanligt smukke i vores by, som rummene omkring Kongens Nytorv eller det særlige rum inde i Vor Frue Kirke. Det er nye oplevelser, som drager københavnerne og byens gæster ud i gadens rum. Og særligt i vores områdefornyelser har det stor værdi, at Light Festivalen igen i år går ind med flere værker, både i Bavnehøj, i Sundbyerne, på Vesterkirkegård. Lysværkerne i områdefornyelserne er en måde at invitere byens borgere ind de steder, hvor det måske er ekstra svært, og hvor man måske netop har brug for lidt lysterapi til at bringe sammenhæng og skabe relationer på tværs af bydelene. Det er nogle af de værker, jeg altid glæder mig allermest til at se. Til næste år i 2023 er det et helt særligt år for København. Her er vi udvalgt til at være verdens arkitekturhovedstad af UNESCO. Og det skal selvfølgelig fejres også med lys i byen. Vi fejrer året under 3 temaer. Byens historie, byens hverdag og byens natur. Og jeg glæder mig rigtig meget til at varme op i år og begynde at se konturerne af den fantastiske lysfest, der kan udfolde sig, når vi rammer 2023. Fordi her skal der selvfølgelig være ekstra meget volumen på. Og måske endda også lidt mere end festivalmåneden i februar. Der kunne jeg godt forestille mig, at vi bredte det ud og havde en lysfest, der varede hele året. I de sidste 2 år har vi netop alle sammen haft brug for lysfestivalen som et særligt glædespunkt, et lys i mørket i den svære tid. Men i år bliver det på en ny måde. Nu uden mundbind, men alligevel med vandrestøvlerne på og en termokande under armen, hvor jeg selv kommer til at gå rundt i byen og opleve alle de fantastiske værker, der bidrager til byen. Tusind tak for det. Tak til for hele teamet bag Copenhagen Light Festival og alle de udøvende kunstnere. Tak for jeres bidrag, og jeg glæder mig meget til at se jeres værker. Hi, we are Paul and Brian. We are in front of the Black Diamond, the library, the Royal Library, and we are setting up the piece, Black and White, which is light that are playing with all the beautiful angles of this fantastic building, the architecture. And there's also some small surprises with this box, but you can experience that if you come down and see it. And then we are also making the landmark for the festival, Green Beam of 5. This year it's going from the mountain in Tivoli to Christiansborg, the parliament, and out to Refshaleø. And it's a green laser beam, Green Beam of 5, and it's perfect laser weather. We're looking so much forward for this year's festival. It's giving Copenhagen a head start of spring, and then
yeah, hope, and it's giving an opportunity to see all of our city and all the beautiful buildings in a whole another perspective and light. So yeah, that's very, very enjoyable. Ciao. My name is Mille Hansen. I'm here in front of the Blok building. It houses Danish Architecture Center, and we will have three pieces here. Come on, let me show you. This is a corner of one of our pieces. It's called Photonic Empathy. We have a piece here called Light Documentaries. And you just walk down the stairs and here it is. Our third piece is called Neutrino. And it's gonna be here, right on the dock. So please come visit us and see all the three pieces. They're beautiful, they collect people, it's a society thing, and let's be together again. My name is Jens, I'm the producer for the design company UMA. My name is Michelle, I'm a creative director in a visual artist company called Hackstage. Well, we're doing a combined collaboration where we want to talk about nature. So this beautiful building over here is going to be mapped with a video projection, and we're going to be see like nature eating it up from the ground and up until it's like finally totally covered. The Light Festival gives a lot to Copenhagen. It spreads a lot of charm and a lot of light, a lot of love, and that's crucial for us. Also love for nature, and that's also why we chose this theme this year. Hi, I'm Pedro. This is Annabelle, Clara, Domila, and Aina, and we're students from the Royal Danish Academy. And for this year's Light Festival, we created a light installation about the problematic of ocean plastic. Yeah, we hope that you experience our installation as immersive, poetic, and aesthetic, and that you will see the side of Islandsbrugge in a new light. And we also hope that the installation can foster some critical thinking about the ocean plastic problem by using time as a way to show the complexity of the problem in a simple way. Hello, here's Mads Vegas. I'm lighting designer and the artist behind Don't Be Blue here on Kalvebod Bølge, and also Nyx under Langebro, which is connected to Eos under Knippelsbro. So this is my fifth year participating in this festival, and I'm super happy for it. I'm looking so much forward to this year and to seeing all the other pieces of beautiful light art. Have a good year. Og jeg skulle egentlig ikke have optaget en video, fordi jeg er fuldstændig bumpet efter at have flyttet af Dustin's Son ind til skuespilhuset. Men nu kom der lige sådan et fuldstændig magisk lys her, spredt ud over byen. Og så jeg tænkte, jeg laver den alligevel. Jeg håber, at den kommer til at sprede vildt meget glæde. Tak for det. Man kan sige, altså årsagen til, at vi som Royal Unibrew har valgt at støtte op omkring Copenhagen Light Festival, skyldes jo både egentlig, at vi har jo kigget mod en festival, der er startet for 3 år siden, og har været utrolig imponeret over, hvordan er det egentlig i en mørk tid, at man lige pludselig kan sætte lys ind over en by. Så vi har egentlig selv været glade gæster i det, og der så er muligheden ligesom byder sig for os at sige, som Royal Unibrew, kunne vi få lov til at være partner for det, som egentlig er gået hen på grund af selvfølgelig coronaperiode sidste år, men lige pludselig er en af Danmarks største festivaler, og virkelig formår at sætte lys ind over København. Jamen der er det også en unik mulighed for os at gå ind og sige, det vil vi gerne både støtte op omkring, og det gør vi egentlig både fordi, at vi synes, det er et vanvittigt flot stykke arbejde, der er lavet af foreningen for at gøre noget nyt for København, men også fordi vi ser en mulighed for at kunne give alle vores kunder, som er i København, mulighed for at være en del af Copenhagen Light Festival. Så vi ser nogle synergier, som vi egentlig godt kunne tænke os at dyrke, og det gør vi nu første år nu her, og vi ser også, at vi kan lave noget på længere sigt, som egentlig gør, at vi kan binde festival og by sammen på en helt unik måde ved at gå med ind som partner i det her. Det betyder rigtig meget. Februar er traditionelt en meget kedelig måned. Der er ikke så mange
heller ikke udenlandske gæster, der kommer til byen. Men det, der nu er en aktivitet i form af Copenhagen Light Festival, det gør, at det nu er værd at komme til byen. Og måske tage en overnatning eller to, som man ellers ikke ville have gjort, fordi der faktisk ikke var så meget at se. Copenhagen Light Festival, det bringer gæster til byen, det øger økonomien både på caféer, restauranter, nattelivet, butikker. Så det er en gave til byen, at der nu kommer Copenhagen Light Festival. Vi nærmer os åbningen på årets lysfestival. Vi har glædet os så længe til at kunne byde jer velkommen i år. Det er vores femte år, og det er faktisk i år, vi nu kan fornemme, hvad det er, vi gerne ville, og at vi har nået derhen, hvor vi gerne ville. Der er nogle ting derude, som jeg bare næsten ikke kan beskrive, hvor flot de er. Der er nogle aktiviteter langs ruten, vi ikke kunne sidste år, fordi der var corona, som I kan huske. Så lige pludselig har vi nu hele byen med. Vi er i samspil med alle mulige mennesker i byen. Der er simpelthen en aktivitet og en forventning derude, og folk har glædet sig sådan til at vise jer, hvad de kan. Og det kan de i år, og jeg bliver nærmest bevæget ved tanken om alle de mange mennesker, der har ydet deres bedste for, at I kan gå ud og se en lysfestival som i København. Jeg håber virkelig, at alting spiller for jer i de tre uger, og I når at komme ud. Jeg kan sige til jer på forhånd, I kan ikke nå det på en aften. Der er så meget nu derude at se, at I bliver nødt til at rette jeres kalender ind efter, at vi skal ud og se den lysfestival. Det skyldes jo, at vi har fået massiv opbakning fra Københavns Kommune, fra nogle meget, meget generøse fonde, men også en masse private og kommercielle aktører, der har gået ind og sagt, det her det vil vi gerne støtte. Hvad kan vi få igen? Og vi har kunnet balancere tingene, sådan at vi kan sove om natten og sige, vi står ved det, vi har lavet, og det overstråler alt, hvad vi har kunnet gøre, og vi samtidig også føler, at det er i samspil med alles forventninger og interesser. Jeg er så glad for at kunne byde jer velkommen til åbningen af Lysfestivalen 2022, og vi er blevet voksne nu, og vi er klar til at imponere jer alle sammen. Tak.